går tog vi imod Island Og jeg er pakæs. for at køre rundt om øen for 3. gang nogensinde, og vejret på Færøerne var bare mega dårligt, så vi glædede os til at komme ombord. Det var snevejr, det var vinter, det var hyggeligt. Og så havde vi bare den bedste udsigt fra køkkenet, og jeg fik en panino. Ja, det hedder det barista-fyr. Tak for lektien. Men medmindre der er 2 panino, så det hedder de panini, åbenbart. Hold dog kæft. Og prøv lige at se, der smukke udsigt. Så tog jeg en lur, og så vågnede vi faktisk op og var i Island, og det gik super hurtigt. Ja, man skal jo have lidt stillhed en gang imellem, så skal man gå og stå for sig selv. Og så fik jeg en cappuccino. Tak for lektien, og kiggede ned, og vi var lidt i bange. Du af med det der. Det er grødis, det er ikke grødas. Vi var lidt i tvivl om, vi kunne komme i land over fjeldet, men det lykkedes på en eller anden måde. Og så hørte vi The Lumineers, som vi altid gør, når vi er i Island. Det er så hyggeligt. Ej, og det her er bare frihed. Du tror, du kan flyve? Og så ned og du kan gå på vandet? Dyppet patværket ned i vandet, og det var det rigtig god dag her fra Island.